Hej sammen og velkommen til min video på den her kanal. I dag spiller vi Fortnite. Mål for i dag er at få Elite i Ranked Reload. Diamond 3 82%. Det kan vi godt. Kom nu. Og jeg har så min lille agtig coach, som der sidder i baggrunden, Magnus. Giv en klapsalve til Magnus. Ja, det var det. Det gider vi ikke høre på nu. Mit mål er at komme i Elite. Mit mål er, at jeg stopper først videoen, når jeg har fået Elite. Som I kan se, Diamond 3 lige deroppe. Kom nu, Elite. Vi kan godt få Elite, mand. Kom nu lidt. Jeg tror, jeg dør direkte her. Ej, jeg dør direkte. Jeg har 2 reboots. Det er heldigt. Og det er en chest. Funding. Shadows. Chest. Okay, der er allerede skud. Hvordan er folk allerede faktisk? Hammer. Jeg pusher alligevel. Gå. Hvis du hører mig dø i baggrunden, så er det fordi jeg ser rundt. Det igen. Oh my god! Easy zombie, lille pissy! Ja, jeg er så dårlig til at spille. Seriøst! Ej, jeg er for dårligt for at skæmme. Dårligt for at skæmme. Jeg har ikke engang varmet op. Ej, jeg bliver nødt til at varme op på det game. Der er en menneske. Yes! Det er næsten bros dag i dag. Næsten. Mikro! 1 HP! Bare sådan på så. Hvis det når jeg ser nu skal det være med at sige det, så det er du ikke skal tage mere arbejde på det. Come on, bro, cool. What? Hold on. Nah, bro, Oh my god. Nej! Oh my god! Jeg sprayede ham! Oh my god! Ej, jeg bliver nødt til at lige gå ind og varme op. Lad os ære det her. Ej, jeg gider ikke engang varme op. Kom nu, videre! Crank, er du klar? Jeg cranker lige. Fill the hole with gasoline. Fa la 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 la. Shady. Cause I'm Slim Shady, I'm really shady, yeah, okay. Jeg er ikke Slim Shady, okay? Men jeg er den bedste Fortnite-spiller i Danmark, man. Kom nu lidt. Har en Danmark-trøjen på. Kom nu. Okay, vi lander selvfølgelig lige der. Det er bare mit dropspot. Det er mit dropspot. Hvad er det sjovt? Nej, jeg grab det over så godt. Kom nu. Kom nu lidt. Kuk for vildt. Død. Jeg sagde en kuk. Fuck. Jeg har lige skudt mod dem her. Der kom 5. Hvor fuck var det for? Hvad var det for noget? Magnus, coach, hjælp.
Der var nogen, der sky efter mig. Jeg sagde nogen ned til venstre foran dig, så var jeg forud op i tårnet. Pas på. Ja, han er dernede. Skal jeg spraye ham? Ja, du kan prøve. Bedste snarere. Det er ikke muligt nu. Ej, fordi jeg fandme have Der er mor. Hvor der ligger loot her. Så under cancel. Hvis du hører mig dø i baggrunden, så er det derfor. Ja. Ui! Pas på. Lækker. Jeg gør det for content, okay? Og den er der. Godt. Okay. Det finder. Det var stadig der lige på designet. Ja. Okay, nu kugger jeg. Sindssygt loot, jeg lige lander på. Morgen. Skal jeg bare pushe, eller hvad? Ej, jeg skal passe på, jeg har kun... Pas på, du har ikke noget shield. En batter. Deroppe. Det er Ejlespejlet! Bollet! Ja, hvor lidt. Box derinde og pop. Pas på. Jeg gør... der. Pas på. Bare så går I væk. Der. Jeg er nu lidt fucked til Østormen. Pas på. Du skal have poppet det medkit. Det er også en bedre. Ja, et kvarter. Et kvarter, hvad mener du? Kvarter til tournament i Racket. Okay. Kom an på, om du gider det. Jeg ved ikke. Det var på mere for elite. Damn! Jeg har ikke noget rotation. Jeg er dør her. Pas på. Kom nu! Giv mig elite! Kryds fingre! Jeg krydser fandme også diner. Sådan der. Jeg krydser dit over hovedet. Ja! Hvor er det vigtigt! Kom nu, mand! 1%! Kom nu! Hvor er det vigtigt, mand! Jeg vil ellers bare sige tak, fordi I så med på den her video. Fuck, hvor vigtigt. Easy!